Mit navn er Jens Martin Søsukke Højrup. Mm-hmm. Jeg er uddannet arkitekt for Aarhus Arkitektskole i 2002. Min karriere har bragt mig på forskellige tegnestuer som 3X Endekær Richter og også et indregningsfirma, som hedder Spaceman her i Aarhus. Min fascination af Japan startede tilbage i 2009, hvor jeg flere gange rejste til landet. Og i 2010 tog jeg et længere ophold, hvor jeg på den rejse rundt undersøgte en masse omkring arkitektur og design fra nord til syd i Japan. Og på den tur mødte jeg min kone, hvor det blev mere og mere alvorligt, så jeg til sidst i 2012 valgte at flytte til Japan. Jamen, min tid i Japan har været en af mit livs største oplevelser. Det har været en oplevelse, som jeg aldrig havde været foruden. Det har været noget som et eventyr, som jeg ikke tror i det øjeblik, jeg kastede mig ud i det, vidste, hvad det egentlig vil give mig. Jeg havde i og for sig slet ikke tænkt, at det ville kunne give mig så meget erfaring og så meget oplevelser i mit liv. Det har åbnet op for mange ting, både personligt og kreativt. Givet mig nogle oplevelser, som når man ser tilbage i dag, nu når jeg er hjemme i Danmark igen, jamen, så virker det som et eventyr. Men det er stadigvæk en del af min historie, det er en del af mit liv, det er en del af min fremtid. Og det her på både personligt og professionelt har det givet mig noget erfaring, som især kreativt, jeg kan arbejde med i min fremtid. En af de områder, som virkelig lærte mig noget, var, at da jeg kom derover, fik jeg meget hurtigt at vide, at jeg skulle egentlig prøve at bibringe noget nyt. At jeg ikke bare skulle prøve at være en japansk arkitekt eller en japansk designer, fordi det er det rigeligt, det der gør. Og jeg kunne også mærke, at det jeg egentlig fik succes med derovre, var faktisk at gøre tingene på min måde. Og det er også noget, jeg har lært rigtig meget af, og også elsker at arbejde med, at man nu kan arbejde lidt mere frit på kryds og tværs imellem kulturer. Og det japanske, de samarbejder, jeg har i gang med japanske arkitekter og designer, jamen det er meget, meget givende på en anden måde, end hvis det er en dansk arkitekt og den samme kultur. Fordi der kommer nogle nye input, nogle nye oplevelser, nogle andre måder at se tingene på, at du bliver udfordret mere. At det er med til, at du faktisk også får et bedre slutresultat. Så det er også mit råd til nogen, hvis de skal tage til Japan, jamen så skal de holde fat i, at de skal finde den der mix, de skal finde den ting, som de kan give noget til det japanske samfund, eller den japanske tradition, designtradition, og ikke gå over og kopiere og lave noget, som japanske arkitekter og designer kunne gøre. Det er de ikke interesseret i, det får du ikke noget ud af. I år 2020 har været meget specielt år for os alle, og jeg har brugt det meget til at virkelig finde ud af, hvad jeg vil bruge min baggrund fra Japan til. Og til at opbygge blandt andet to nye firmaer, hvor et af dem er et indretnings- og designfirma, hvor jeg allerede har lavet et produkt, som hedder Papa Lab, som er et produkt, miljøvenligt produkt til børn, hvor de kan virkelig kreativt lege og bygge forskellige løsninger, alt fra legehus til skibe til fly. Så det er meget med at udnytte deres divergerende tankegang, deres kreativitet til at male og tegne og udvikle sig. Og der er flere andre produkter på vej også, som jeg også blandt andet er ved at udvikle med nogle japanske designer. Og så kommer der også et nyt arkitektfirma på banen i starten af næste år, som hedder Change Architect Studio, som er et, jeg laver sammen med en af mine gamle venner fra arkitektskolen her fra Aarhus, hvor vi hver har haft vores liv og erfaring fra Asien. Og det er noget, hvor vi virkelig tager fat i det med at bo småt og fleksibelt. Meget miljøvenligt, prøve at bygge på nogle nye måder, som vi blandt andet har været vant til, og også fra Asien. Prøve at lave en arkitektur, som er meget mere involverende, kreativ, poetisk, både indvendig og udvendig. At det ikke er noget, som det skal forholde sig til et sted. Vi vil gerne have folk ud af byen, ud på landet, ud i naturen, ud at have luft, og ikke se på kvadratmeter som løsningen på alt, men se mere som at leve på nogle mere kreative måder. Det har meget udspring i min tid i Japan, hvor jeg oplevede nogle af de mest fantastiske boliger, jeg har oplevet i mit liv. Virkelig fik mig til at tænke anderledes på, hvad arkitekturen egentlig kan. Især inden for boligen, den lille bolig.
i stedet for at vi laver noget, der er så standardiseret og kedeligt, som vi gør lige for tiden.